Danskerne er nogle stressede personer. Vi haster afsted og glemmer ofte at tænke på os selv. Vi tager fat på arbejdet og glemmer at lytte til kroppen. Selv i fritiden har vi travlt. Derfor har mange af os dårlig ryg og arme, samt masser af spændinger i kroppen. Alle mennesker burde få en eller anden form for massage mindst én gang i ugen. Hos Novafon der har I fået en ganske ny stol, der hedder Imperial Lux, og hvad er det, den udmærker sig ved? Det er en ny model af vores massagestole, som er med et liftsystem, som gør, at man kan hejse stolen op, så den er lettere at komme ud af. Det gør man let ved hjælp af fjernbetjeningen, hvor man trykker på en knap. Og alt efter, hvor meget man har behov for, at den skal køre op og ned for at komme i den, så skubber man den simpelthen op, så sædet vippes ud. Hvis man har svært ved at komme ned i stolen, så kan man simpelthen bakke ind i stolen, så benene lægger sig på stolen. Og så kan man lægge sig tilbage i stolen. Så tager man fjernbetjeningen og hejser stolen ned på plads. Der er 2 typer af massage i denne her massagestol. Så vidt jeg ved, der er rullemassage og vibrationsmassage. Hvad er forskellen? Forskellen er, at vibrationsmassage bruger man til at forøge blodcirkulationen. Og når man forøger blodcirkulationen, så får man en bedre kropsvarme, og hvis man for eksempel er immobil, så får man stimuleret de muskler, der er rundt omkring i kroppen. Ja, plus det er med til at få affaldsstoffer ud af kroppen og sådan nogle ting også, som er jo vigtige. Det er jo det, der er så det vil sige, hvis man har myoser eller spændinger i ryg og skuldre og nakke, så får man affaldsstofferne ud. Det er vibrationsmassage. Rullemassage går ind på begge sider og kører op og ned langs ryggraden på hver side af ryggen. Og den går ind og rammer nogle bestemte massagepunkter, som går ind og påvirker hele kroppen. Således at den også udrenser affaldsstoffer, men samtidig, hvis man har myoser ned i ryggen, så går den simpelthen ind og masserer de myoser. Når du nu siger, at gå ind og massere på hele ryggen osv., altså går den også op i nakken? Altså den går op i det øverste, lige under hovedet, alt efter selvfølgelig, hvilken højde man har. Og så går den helt ned i lænden. Og i sædet og i fodstøtten, der er der vibrationsmassage, som man kan tilkoble eller frakoble. Og massagefunktionen sidder i fjernbetjeningen her, og der kan man simpelthen tilkoble massagen. Så kan man enten tilkoble den manuelt, eller man kan fastprogrammere på et af de 6 forskellige programmer, der findes. Man føler det nærmest som en mild berøring, hvor man ligesom en let kildren faktisk. Men vibrationerne går dybt ind i kroppen og giver en varme i kroppen og giver blodcirkulationen. Så når man nu har dårlig ryg og måske er lidt handicappet og skal ud af stolen igen, hvordan gør man så det? Så trykker man på en knap, og så hejser stolen lige så stille og roligt op i samme udgangsposition, som da jeg satte mig i den. Og når stolen er helt oppe i oprejst position, er det let at komme ud af stolen. Eller hvis man har en hjælper, er det let for hjælperen at trække personen ud af stolen. Perfekt til at slappe af i efter en lang dag.